Hey, hvad fanden har du gang i? Kan du ikke se den skraldespand, der står lige bag dig? Nej, den havde jeg ikke lige set. Og det giver dig lov til bare at smide affald, hvor end du nu vil, eller hvad? Det skulle rigtigt nok. Jeg burde ikke smide affald. Jeg samler det lige op. Ej, se lige fuglen.